Jeg vil gerne byde velkommen til Vestjyllands Kunstforbunds tredje udstilling i år. Vi har bevæget os lidt igennem tiderne. Vi startede faktisk med guldrødder og kunst fra Ringkøbing Bank, eller Vestjyllands Bank. Og så gik vi over til det senere kunst fra Ringkøbing Kunstforening, der havde en udstilling her. Henrik Kave, der fra det før årtusindskiftet og lidt efter årtusindskiftet. Så nu går vi over til nutiden, til samtidskunst. Det er sådan, at man også kan gøre tiderne sammen. Her forleden af var det på Trapholdt i Kolding, hvor vi en af vores kommende kunstnere havde en udstilling, Frederik Holm fra Esbjerg. Han havde fået den idé, at han ville gå tilbage i tiden. Han gik ned på Stadsarkivet dernede i Kolding, efter at det var bekendtgjort, at man har fået 2.000 billeder af Koldings første fotograf. Det synes han, der var meget spændende, og det ville han gerne have noget ved. Så han lånte 23, eller så faktisk alle billeder, men 23 ud fra de første ting om Kolding. De første personer, der boede der. Så han havde de her 23 fotografier, dem lavede han 10 billeder af. Og han tillod sig nemlig også at gå igennem tiderne, fordi efter han har fået de gamle billeder fra Kolding, så satte han lærerne op, og så lavede han faktisk ud fra det, de her 10 billeder, og der tog han guldalderkunsten ind, inspireret af de danske guldalderkunstnere, og begyndte så at lave de her 10 billeder. Han kørte hele turen igen til i dag, og det er også det, vi så har prøvet her at gøre. Vi har jo stadig tre samtidskunstudstillinger i løbet af året her, og så har vi som sagt nogle udstillinger, som Kunstforbundet her står indenfor. Så vi skal høre lidt om det her. Vi skal frem til nutiden, til fremtiden, og høre om samtidskunst, og det vil Sonja fortælle lidt om udstillingen her. Ja. Måske er det flere af kunstnerne, som er til stede, eller nogen af dem. Tak for det. Og velkommen alle sammen. Godt at se så mange. Det her det er jo min femte udstilling i en række af 8. Over 2015 og 2016, hvor jeg har sat mig den opgave at præsentere en meget bred vifte af samtidskunst. Og det vil I nok også kan se jer, der har været her til nogle af de andre, at de skifter og forandrer sig fra gang til gang. Og den her gang har jeg jo så valgt at invitere 5 billedkunstnere til den udstilling, jeg har givet titlen En anden virkelighed. Ja tak. Jeg ved ikke, om det har så meget med fremtiden at gøre, men det har måske noget at gøre med en forestilling eller et håb på, at verden og virkeligheden måske kunne være lidt anderledes end den jeg er på vej til nu. Og det er en af de temaer, eller det tema, jeg har benyttet mig af i de 5 billedkunstnere, jeg har inviteret med på den her udstilling. Altså det er ud fra det, de hver især arbejder med. Men som det altid er, når man laver en kurateret udstilling, altså det vil sige det der med, at man laver en ramme med en titel og en overskrift, det har jeg også sagt før, men så tager man altid folk eller kunstnerne en lille smule til fange. Og det kan være godt, og det kan være rigtig skidt. Jeg håber jo selvfølgelig, at det her bliver okay og godt, fordi at den sammenhæng, jeg kan se, at de 5 meget forskellige kunstnere, de har nogle paralleller og nogle interesser. Og nogle af de interesser, det er, at de arbejder ud fra den virkelighed, de er en del af selv. Og det er meget omkring, hvad kan man sige, nogle magtstrukturer i vores samfund, nogle normer, og så måske kan man også sige, Andreas nævnte lige janteloven. Eller det er mig, der nævnte janteloven over for en vers. Det er nogle af de områder, de bevæger sig ind omkring, og benytter sig også alle 5 på en eller anden måde af satiren. Altså satiren, der på en eller anden måde både er sjov, men den er også politisk. Den vil også gerne sige noget og tage del i den verden og kommentere den verden, vi lever i. Og det er også en af de ting, som alle 5 har til fælles. Det er selvfølgelig på forskellige måder,
hver kunstner går til det på, eller arbejder med det på, men det er så ligesom jeres opgave at gå ud og prøve at finde ud af, hvad er det, de vil, de her kunstnere. Og det er, som jeg også har gentagende sagt til hver udstillinger, det er en måde at gå rundt og se værker på, eller se kunst på. Det er hele tiden have den der forestilling om, at der er et menneske bag det her værk, der rent faktisk vil dig, der kigger derude. Og der er ingen, der siger, at vi skal være enige, men som udgangspunkt, så prøv at give det tid og prøv at finde ud af, hvad er det, den her kunstner vil mig. Og det er sådan en af de, hvad kan man sige, ja, sådan gyldne regler, man kan gå ud og se og opleve kunst på. Jeg vil gøre det en lille smule kortere i dag, end jeg plejer at gøre. Jeg vil lave en kort præsentation af tre af kunstnerne her. Jeg skal lige få dem op og nævne dem med navn, men to andre kunstnere, de skal lave performance efter, når jeg har snakket. Og der tænker jeg, at det bliver ligesom nok introduktion med dem. Og igen, så vil jeg lægge op til, når vi er færdige her med introduktionen og performancen, det er at jamen, fortælle med de der kunstnere, de er her alle fem. Gå hen og prik dem på skulderen og sige, hvad pop er det, du vil mig, eller det var da godt, eller det var da mærkeligt, eller de er her. De er kommet her af samme grund. Så benytter jeg af, at de er her. Det vil jeg opføre mig til. Hvis vi lige tager i rækkefølge, der er Ulla Weisen, som er hernede i hjørnet. Hun laver performance bagefter sengen. For et bekendtskab med, så er der Andreas Schulenborg, der er her. Andreas, kan du ikke komme lidt frem, så man ved, hvad man skal prikke på skulderen? Det er Andreas Schulenborg, jeg har lavet lidt en kopiering af hans værker, som hovedsageligt er filt, at den har arbejdet videoet af i. Andreas er oprindeligt tysk, og det på en eller anden måde, og det hvis man læser teksten også, går jeg på en eller anden måde ind og berører på en eller anden måde, og synes, at i hvert fald at postulere, at det kan jeg se i hans værker, og det kan jeg se på ham. Ikke se, men den måde, han er i et rum på, den måde, at han taler og er til stede på. Det var en meget hurtig præsentation af dig, Andreas. Det var bare okay. Så er der Anders Christian Eriksen. Er du sød at komme lidt frem, når man lige kan se? Det er Anders. Anders går på Det Fynske Kunstakademi på sidste år nu her og tager afgang. Det er vel lige om lidt. Er det ikke det? Ja. Om en månedstid. Så du er meget travlt med at gøre et afgangsprojekt færdigt. Ja. Det her værk er fra 2015 af Anders, som egentlig er lavet til at skal være en bog. Og bogen er også på udstillinger, hvor man kan købe bogen. Men jeg synes, at tegningerne i sig selv kunne noget andet. Altså det med, at de bliver fysisk og bliver hængt op. Og man kan vælge at læse dem sådan, hvad kan man sige, sådan kronologisk fra venstre mod højre, venstre mod højre, venstre mod højre, men man kan også gå ind i dem enkeltvis af tegningerne. Og Anders kan også snakkes med, eller hvad? Nej. Så lidt, men jeg er lidt forsigtig. Nej. Velkommen Anders. Så er der Mette Vangsgaard, som har lidt her med. Det er Mette, der står der. Mette Vangsgaard, du er dansker. Ja. Du er uddannet fra Akademiet i København. Det var Andreas også, hvis vi lige skal have det med. Du har valgt lidt mere sådan tematisk at gå til det, hvor du har dine tre, altså installationen, og billedet, og det lille billede bag, har lidt et tema i sig selv, hvor det er med udgangspunkt i havnen, hvor du har en erfaring med, at du går rundt i din hverdag og dit nærområde, og kan se lige så stille, at ting ikke bare lige så stille, men at ting forandrer sig. Og nogle af de måske
Det er i hvert fald for dig ret romantiske steder er på en eller anden måde ved at forsvinde. Og det er på den måde i hvert fald også, når jeg ser dine værker, at der er sådan en melankoli på en eller anden måde i det, samtidig med, at du også, hvad kan man sige, er ret på en eller anden måde direkte. For eksempel på den ene skulptur, eller hvad hedder det, keramik-ting, som er et hegn, hvor der står sådan, altså der er ikke så meget at tage fejl omkring, altså det er, at havneområderne, som vi kendte dem, de er forsvundet til fordel for store dyrelejligheder, som der ikke er, ja, det ved jeg kan ikke tale for os alle sammen, men jeg har i hvert fald ikke brugt det. Og det er Mette, og hun er også, kan også snakkes med, og vil også gerne sige noget, men det er jer, der skal gå hen og sige hej, og hvis I har noget at sige, det er jo selvfølgelig. Så er der Claus Ejner, der er her. På den her væg her, han starter ud nu her, når jeg er færdig med at sige noget, så starter han ud med hans performance. Og igen, han er også til at snakke med. Claus Ejner er fra Det Jyske Kunstakademi i Aarhus, og er bosiddende i Vejle. Og så vil jeg lige kort informere, fordi jeg tænker lidt, vi skal se to performance, at måske, at vi tager den her første, så går vi ind og tager et glas vin, men så går vi herind igen. Og folk, der gerne vil have en stol, vi skal tage en stol med hen, men de varer et kvarters tid hver performance, sådan cirka omkring. Så jeg tænker, hvis vi starter med Claus Ejner nu, og så tager et glas vin, og så går Ulla på bagefter. Men velkommen alle sammen, og godt at se jer alle sammen. Tak.